Når man har slået sig på den måde, skal man skylle såret. Ja, det er meget muligt, men der er ikke nogen, der har slået sig her. Der er nogen, der har fået buksevand. Vigtig viden, ligegyldig info. Ja, det er faktisk vigtig viden. Jeg vil gerne vide, hvem det er, der har givet buksevand her. Er der nogen, der gider at svare mig på det? Det er meget ubehageligt for den lille pige. Hold da kæft, nogle dejlige patter. Hvad fanden bilder du dig ind? Jeg vil kraftedeme ikke høre det sprog. Hvad fanden foregår der her? Hold da kæft, din røvkælling. Maybe she need the pills. Maybe the fantasies or the ecstasies. Vil du hvad, giv mig de piller der, ikke? Var det dig, Varm? Jeg skulle kraftedeme hjælpe ham. Ej, prøv at nu stopper det her. Der er ikke nogen, der så nogen som helst ihjel her, okay? Det er ikke mere end små 84 år siden, at dødsstraffen blev afskaffet herhjemme. Stopper I. Flyt jer. Det er lige meget. Godnat.